Det er gammelt. Ja. Og alt skulle laves. Det var ikke isoleret. Det var gammelt tag, det var gamle installationer. Det var stort set nommer. Den forrige ejer, der boede i huset, var en ældre dame, som havde en varmeudgift på ca. 35.000 om året. Og der regner vi med, selvom vi har bygget 70 kvadratmeter på, at komme ned på ca. 15.000 til årlige udgifter til varme. En af de ting, vi har gjort ved huset, det var, at vi skulle have det energioptimeret. Og det har vi gjort ved, at vi har sænket kælderen. Den var lavet i forvejen, så den har vi fået udgravet og lagt 300 mm i gulvet, isolering. Og efterfølgende har vi fået hulmusisoleret hele bygningen og skiftet alle de gamle termovinduer. Og samtidig har vi fået efterisoleret det gamle tag med det 200 mm. Hovedsageligt har vi brugt rockwool over det hele til at isolere med. Det er kendt og veldokumenteret, at det virker. Ligeledes har vi valgt Velfag vinduer, også på grund af kvaliteten. Og vi har valgt Danfoss-system i hele huset til at styre varme og vand og ventilation. Jeg tror, det har lidt at gøre med, hvad jeg sætter arbejde med til hverdag, og det er det, jeg ved, der virker. Vi har hørt navnet før. Ja, man kender navnet. Det er nok derfor, man går med det. Ja.